Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave et haul, fordi at Chiquelle har sendt mig nogle ting. De spurgte, om jeg vil lave en video. Jeg har lavet nogle videoer med Chiquelle før. De skrev, at hvis I sender mig noget af deres tøj, så ville kunne lave en video med det. Og selvfølgelig vil jeg det, fordi at jeg synes, at alt tøj fra Chiquelle er virkelig, virkelig fedt. Og wow, jeg har virkelig hækket lige nu. Men det vil ikke være, der vil ikke være nogen grund til, at jeg ikke skulle gøre det, fordi at meget af det tøj, ligesom selv hvis jeg ikke fik tøj gratis, ville jeg 100% stadigvæk bruge deres hjemmeside. Jeg købte også noget af deres tøj, før de sendte mig det gratis, og efter. Altså, jeg har også købt noget tøj, som de ikke har givet mig, hvis I forstår. Så jeg laver ikke de her videoer, for ligesom, fordi jeg bare får det gratis, og man bare mere gør det, fordi at jeg faktisk virkelig elsker alt det tøj. Wow, fordi jeg virkelig elsker alt det tøj, som de har. Men ja, det følte jeg bare lige at blive nødt til at fortælle, før jeg faktisk begyndte på videoen. Så ja. Den første ting, jeg bestilte, var den her nederdel. Kan I fornemme den? Den er meget sådan der elastisk. Linket til alt tøjet vil stå nede i beskrivelsesboksen. Hvis du simpelthen gerne vil have den her, så er der et link til, så vil der stå grøn nederdel. Og så vil der være et link til, hvor de kan få præcis den her grønne nederdel. Og der vil selvfølgelig også være et link til selve hjemmesiden. Så købte jeg også denne her. Det er en skjorte kjole, vil jeg sige, hvis I forstår. Fordi at den er mega lang. Kan I se, hvor lang den er? Men den er virkelig, virkelig fin, og så tænker jeg, at med sådan nogle støvler, tror jeg, den kunne være rigtig, rigtig flot til. Så den købte jeg. Den er virkelig, virkelig, virkelig blød, og den er dejlig. Så købte jeg... Når jeg siger, at jeg køber sådan her, så købte jeg det, så mener jeg bare at være modtaget, fordi jeg ligesom, jeg tror bare, jeg er vant til at sige køb, at ligesom, så købte jeg det. Jeg har ligesom modtaget det gratis, men det er fordi, at jeg, ja. Så jeg ved, denne her trøje, som er virkelig fin, jeg kan slet ikke vente til at bruge den. Den er, hvad der hedder, sådan, den er strikt, den er bare blød, og prøv lige at se farven, og... Og den er sådan der. Alt ved den er bare fantastisk. Og jeg elsker den. Virkelig. Så har jeg også købt. Hvis jeg købte igen, det er ikke fordi jeg har købt noget af det her. Altså hvad fuck snakker jeg. Så fik jeg også denne her. Og den er lidt samme farve som den anden. Men den tager egentlig bare sådan her ud. Ærmerne er virkelig flotte. Prøv at se, kan I se? Den sådan der, den gør, de går sådan ind. Agtig. Ja. Og så kan jeg også rigtig godt lide, hvad det hedder, kraven. Ikke kraven, men næsten, ja, det her på den. Hvis, kan I se den? Kan I fornemme, hvor fucking dejlig den her er. Den er også strikket, og jeg elsker farven, og jeg elsker alt ved den. Den sidste ting, jeg modtog, var denne her jakke. Sidste gang, jeg modtog en jakke fra Chiquelle, brugte jeg den konstant. Det var også sådan en bomber jacket. Der var den bare i grøn. Den her, den er sådan der beige i det. Jeg har seriøst tækket, jeg kan slet ikke have det. Den her er sådan beige. Og den er virkelig flot. Alt tøjet vil selvfølgelig være linket ned i beskrivelsesboksen, og det vil selve Chiquelles hjemmeside selvfølgelig også. Så jeg synes 100%, at I skulle gå ind og tjekke det ud. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du nåede videoen. Hvis du gjorde, så husk at give den et like, hvis du gerne vil se en af de videoer, som er lige nede under mig, vil du selvfølgelig være linket ned i beskrivelsesboksen. Husk at abonnere, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej!